Kongen er tilbage, mine damer og herrer. DJ Khaled. Jeg har en kammerat, han er knap så smart. Forleden scorede han en pige, som fik min autograf. Jeg vidste du godt, det var på grund af mig, hun var så klar. Så de sagde, Johnny, ved du Johnny, og det manglede bare. Men hun havde ikke fortalt, at kussen den var fuld af blod. Blødt som en svin, min pik fik farve som en gulerod. Men det gik vildt for sig, pigen, hun var klar på pæk. Og der var blod overalt, så fik hun kejsersnit. Men det skal lige siges, jeg elsker alle høns. Også selvom de går med blæ et par dage om måneden. Kys, kys. Hun kunne godt have ytret sig om, at hendes externus abdominis udledte en tyk rød masse, som indeholder grundstoffet Fe, også kendt som jern. Yo. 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 Hun kunne godt have sagt, hun havde en blodig kusse. Yo. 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 Er der gæster fra Rødby? Spiller hun lidt i Liverpools farve? Er der besøg fra Tante Rosa? DJ Khaled. Yo.